Så kan godt. Du har samme mindset som mig. Der står en jungler der, når vi jumper hende. Fuck it. Jamen, det var lidt fordi, hun var super low. Nej, nej. Hun havde fuld liv, da hun kom derhen. Nå, ja. Men ej, det var mere, hvad hedder det? Det var mere det der steal der, og den der, og det der kill. Altså, killet i sig selv havde været fint, hvor jeg så havde flashet ud igen, du ved. Den havde jeg regnet med, du ved. Ja. Hvis jeg har flash, så har jeg også bare flashet over muren og sendt en W ind for at steal dragon. Ja. Det er så smukt, når man tager drag. Det giver så meget. Især sådan for hold spirit.